Kan du fortælle mig, hvordan eller hvor mange praktikpladser du har søgt? Jeg har søgt omkring 30. Omkring 30? Ja. Og hvordan, hvordan har det været at søge alle de praktikpladser? Ja, det har været hårdt, kan man sige. Fordi man ved aldrig helt, om man får svar. Og hvis du så endelig får svar, så kan det jo være, at måske er man nede. Så det er meget en rutsjebanetur, vil jeg sige. Okay, hvordan er det, når man så får et afslag ind af brevsprækken, eller måske får det 20. afslag ind af brevsprækken? Hvordan? Ja, det er selvfølgelig lidt deprimerende, kan man sige. Det hjælper ikke lige frem på optimismen. Men man må bare sætte op igen, som man siger, så gør det bedre næste gang. Og du nåede så at starte i skolepraktik. Ja. Hvordan er det at være i skolepraktik? Altså man kan sige, det er meget hyggeligt, mest af alt fordi du får også en sjov mulighed for at prøve nogle af tingene inden for faget. Og arbejde lidt med det og måske finpudse nogle af de ting, du ikke er så god til. Og så, ja, så giver det også lidt bud på tanden på at komme væk, kan man sige. Komme ud og få noget virkelig arbejde og komme ud og få en rigtig læreplads. Hvad vil du helst? Der vil jeg nok sige en læreplads. Hvorfor? Man kan sige, at hovedårsagen er jo selvfølgelig, at det er lettere og det er på en måde federe at kunne arbejde fuld tid, som man skal som lærling. Og have noget at lave hele tiden, hvor på SKB der har du ikke så meget at lave. Og så selvfølgelig lønnen stiger også i forhold til læreplads. Det gør den ikke på SKB. Har en læreplads nogen betydning for din fremtid, tror du? Ja, det vil jeg sige, fordi jeg kan jo være heldig, hvis jeg gør det godt, og får udtjent min læretid i samme firma, de vil have mig bagefter. Og så er jeg på den måde jobsikret, hvilket kunne være meget godt. Har det nogen betydning i forhold til at få job andre steder, om man har været ude på en læreplads eller har været i skolepraktik? Ja, det vil jeg helt sikkert sige. Der er mange firmaer, der nogle gange kender SKP. Og så når man eventuelt fortæller dem, eller hvis de ved det, så har de måske en tro eller en erfaring med, at det er sådan de elever, der ikke så meget gider måske.